To år gået. Hundredvis af møder har vi holdt. Tusindvis af timer har vi brugt. Nu er vi klar til at vedtage Socialdemokratiets 7. principprogram. Det har været en fantastisk proces, faktisk den hidtil mest inddragende proces i vores gamle partis historie. Aldrig har så mange været engageret, aldrig har så mange bidraget og givet deres holdning til kende. Lad mig starte med at sige stor tak til alle jer, der har været med. Tak fordi I blandede jer. Tak fordi I lyttede til hinanden. Tak fordi I skabte Danmarks største politiske samtale. Giv jer selv en hånd. Nu er vi ved klapsalverne. Der er en gruppe, jeg godt vil give en særlig en af slagsen. Det er selvfølgelig principprogramudvalget. De her fantastiske mænd og kvinder, de har udført et gigantisk arbejde. Tro mig, det er ikke sådan en type mennesker, der altid lige nødvendigvis vælger den nemmeste vej. Det er ikke folk, der springer over, hvor gæret er lavest. Og det er virkelig sagt med kærlighed, fordi det her, det er engagerede partikammerater. De har knoklet for, at det her skulle lykkes. De har knoklet for, at så mange medlemmer som muligt skulle inddrages og tage alvorligt. Det er deres indsats, der har gjort, at det dokument, vi vedtager i dag, det er ikke et dokument, der afspejler nogle få personers holdning. Det er ikke blot partiledelsens papir, det er ikke folketingsgruppen eller hovedbestyrelsen, der har dikteret, hvad der skal stå. Det er hele partiets principprogram. Det er vores sjæl, det er vores hjerteblod. Det har været en stor ære og glæde for mig at være formand for principprogramudvalget. Jeg vil gerne sige mange tak for samarbejdet, og så håber jeg, at salen vil være med til at give dem et velfortjent klap. Tænk engang, når man sådan følger den offentlige debat, så er det jo ikke så sjældent igen, at der er folk, der siger, at de etablerede partier er i krise. Den gode, gammeldags demokratiske dialog, den er død. Og det kan godt være, det er en tendens. Det kan godt være, at andre partier oplever det, men ikke os. Ikke i Socialdemokratiet. Hundredvis af møder har vi holdt, tusindvis af partimedlemmer har deltaget. Vi har holdt møder i kredse og partiforeninger, til workshops og på konferencer hjemme i hinandens stuer og køkkener, og selvfølgelig ved tastaturet foran computeren på de sociale medier. Vi startede debatten med at stille tre helt grundlæggende spørgsmål. Hvad står vi for? Hvad står vi i? Og hvad gør vi nu? Ud fra de debatter diskuterede vi med debatduo og andet. Vi samlede alle input, inden vi analyserede og konkluderede, og herfra kom titlen Fælles om Danmark. Herfra kom også de 8 debatspor, de 8 tematikker, som har guidet vores samtale i det sidste år. Aktiviteterne har været så mange og så forskellige, at det vil føre alt for vidt at beskrive dem alle sammen her. Derfor blot et par nedslagspunkter, der siger lidt om engagementet og lidt om interessen. I januar der holdt vi en konference om partiets historie på Arbejdermuseet. Det var sådan en lidt tung dagsorden en hel dag, så vi tænkte, kan vi nu fylde salen med 200 deltagere? Efter 3 timer var billetterne udsolgt, og vi endte med at have 500 på venteliste. Hele foråret der har vi afholdt husmøder rundt omkring i landet. Medlemmer har inviteret partikammerater, eller dem, der bor på gaden, eller kammeraterne fra arbejde eller nede fra fodboldklubben, til at komme til en debat i deres eget hjem. På billedet her, der nede i hjørnet, der er det Mogens
Lykketoft, der er på besøg ved Henriette og Martin i Esbjerg. Rigtig mange andre folketingsmedlemmer og borgmestre og kandidater har på lignende vis holdt oplæg ude i folks stuer og køkkener. Et af de steder, jeg var, hos et lidt ældre medlem af vores parti, der havde vi været lidt sent ude med planlægningen, så hun vidste ikke lige præcis, hvem det var, der endte med at komme og holde oplægget. Så da jeg så kom, så siger hun, velkommen til, Dan. Vi skal nok lige tage et par billeder her i eftermiddag, bare lige sådan for at dokumentere. Nå, hvorfor det? Jo, jeg tror ærligt talt, min hjemmehjælper, hun er sådan lidt bekymret for mig. Hun kiggede i hvert fald lidt underligt i morges, da hun spurgte, hvad jeg skulle lave i eftermiddag. Så sagde jeg, jamen veninderne fra Stavgangsklubben, de kommer, ja, og så kigger enten Dan Jørgensen eller Mogens Lykketoft nok også forbi for at høre, hvad vi mener om FN's udviklingsmål. En søndag i april, der samledes vi næsten 1000 socialdemokrater en hel dag i Odense for at præsentere udkastet til vores program. Noget af det allerbedste ved det, synes jeg faktisk var, at tæt på halvdelen af dem, der kom, da de udfyldte evalueringen bagefter, så fremgik det, at de havde faktisk aldrig været til et arrangement i vores parti før. Så det viser noget om, at vi også har engageret helt nye medlemmer. Det var en fantastisk dag, ikke bare for os, der var der, men også, tror jeg, for mange af dem, som kunne følge med hjemme i stuerne, fordi vi fik ret massiv mediedækning på dagen. Og det er jo egentlig ret sjældent, hvis man tænker over det, at vi får lov til at hæve os over sådan det daglige Christiansborg-fnider og de daglige politiske trakasserier og fortælle danskerne om vores grundværdier. Men det fik vi. Se for eksempel den her overskrift, hvor Mette siger om vores værdier, det vigtigste er lighed. Sjovt nok, så samme dag, der var der et andet parti, der også holdt stormøde, nemlig Liberal Alliance, eller Parti og Parti. Liberal Alliance er en virksomhed i forandring, lød det i Danmarks Radios beskrivelse af deres møde samme dag som vores. Når alt det her har kunnet lade sig gøre, når vi har kunnet samle så mange mennesker om så stort et stykke arbejde, så er det selvfølgelig fordi, det betyder noget. Det betyder noget, hvilke principper, der er vores partis værdimæssige kompas. Det betyder noget, hvilke pejlemærker vi sætter for fremtiden. Fælles om Danmark handler om, hvad det er for et land Danmark er, og hvad for et land vi skal være fremover. Det handler om den verden, vi lever i, og hvordan vi vil gøre den bedre. Det er der behov for. Det er der behov for i en tid med Trump, Brexit, Marie Le Pen, i en tid, hvor socialdemokrater over hele Europa har det svært, i en tid, hvor globaliseringen drøner derudad, hvor flere og flere desværre føler sig utrygge. I sådan en tid, der er der behov for klare værdier, klare socialdemokratiske værdier, der kan føres ind i fremtiden. Nu har vi skrevet vores hjerteblod ned. Det er ikke konkret politik, det er ikke sådan detaljerede forslag om dette og hint. Det er vores værdier. Og det er ikke nogen, vi kun skal hive frem sådan ved særlige lejligheder, når der skal holdes skåltaler. Det er værdier, vi skal bruge i den daglige debat. Det er værdier, vi skal bruge i den kamp, vi kæmper hver dag for at skabe opbakning til vores politik. Og for at gøre det soleklart, at der er et behov for et alternativ til den nuværende regering. Tag for eksempel Carsten Lauritsen, landets skatteminister. Når han præsenterer en skattereform, så gør han det med ordene, reformen skaber ulighed, men det gør vi med åbne øjne. Der siger vi modsat i vores program, hvis ligheden undergraves, er den danske model truet. Når Simon Emil Ammitzbøll siger, økonomisk ulighed er ikke værd at beskæftige sig med, så siger vi, for Socialdemokratiet er det en hovedprioritet at fremme ligheden i Danmark. Når økonomiminister Brian Mikkelsen drømmer om en Lamborghini, så er vores drøm en anden. I programmet hedder det, ikke alle børn i Danmark vokser op med samme muligheder. Det skal vi gøre noget ved. Ikke alle danskere er en del af fællesskabet, det er ikke godt nok.
I Danmark skal vi altid kigge os over skulderen for at sikre, at alle er med. Når samme Brian Mikkelsen han til Bloomberg ønsker sig en socioøkonomisk revolution og siger, danskerne skal kureres for deres velfærdsafhængighed, så siger vi på side 11, linje 24, vi ved, at alle kan få brug for hjælp. Når det sker, må et menneske aldrig føle sig til besvær eller tabt for fællesskabet. Alle fortjener at blive behandlet med respekt. Siger vi de her ting højt? Siger vi dem højt nok, så tror jeg, at regeringens hulemænd og deres superliberale, samfundsundergravende idéer, de går en svær tid i møde. Siger vi dem højt nok, så tror jeg godt, danskerne ved, hvem der er bedst til at passe på Danmark. Som vi skriver i indledningen, igennem mere end 140 år har vi vist, at politik nytter. Vi skal sikre, at i morgen bliver bedre end i dag. Lad os gøre det sammen. Fælles om Danmark. Tak.